God aften, kære TV-billeder, lytter og siger. Jeg fortsætter den serie, jeg startede sidste uge, der hedder Kultur uden grænser. I det her serie, jeg kommer til at invitere de forskellige gæster, som fortæller om deres kultur fra deres land. I aften har jeg inviteret Amir, og han er oprindelig fra Bosnien, men han er opvokset næsten her i Danmark. God aften, Amir. God aften, Mehmet. Du får lov til at præsentere dig selv, og værsgo. Ja, god aften, Mehmet. Jeg hedder Amir Bečirović og er 34 år gammel. Jeg er opvokset i Danmark og er bosnisk oprindelse. Jeg har en dansk kone, er lykkelig gift. Ja, det ved jeg godt. Det er sådan lidt om mig. Amir, altså, hvordan er det at være handicap i Danmark? Kan du fortælle os lidt om handicap, og du får også lov måske at sammenligne handicap mennesker i Danmark og i forhold til Bosnien? Altså, jeg skal lige starte med at sige, jeg kender jo ikke til ordet handicap, fordi jeg har aldrig set mig selv som handicappet. Jeg har bare set mig selv som Amir. Men når jeg så kigger på, hvordan det er for mig at leve i Danmark, så vil jeg sige, jamen, jeg har det godt. Altså, selvfølgelig kan det være lidt hårdt nogle gange, og det kan det vel for alle, tænker jeg. Men umiddelbart, så der har jeg det godt, og jeg kan leve. Har et arbejde, jeg det lyder godt. Har en uddannelse osv. Det lyder godt. Så min handicap har ligesom ikke været, eller mit handicap har ligesom ikke været en hindring for, hvem jeg er. Det lyder meget godt, Amir. Altså, det vil sige, handicap har ikke været med til at begrænse din motivation eller dine visioner. Det har begrænset mine muligheder. Men det har ikke begrænset mine visioner af, hvad jeg vil være. Og du siger, at du har været i gang med uddannelse, og du er også i gang med arbejde. Kan du fortælle os lidt om, hvad laver du til hverdag, og hvad for en uddannelse har du gennem? Jeg er uddannet journalist gennem det, der hedder Glade Fagskole, som er en STU. Uddannelse, som man tilbyder handicappet, som er mellem 18 og 25 år. STU står for speciel tilrettelæggelse og uddannelser. Ja, lige præcis. Det er godt. Så efter uddannelse, var det nemt at få job? For mig var det, fordi jeg var lidt heldig. Jeg var en af de heldige, som var en af de første elever på Glade Fagskole, som er en TV-Glade af en TV-station for og med handicappet. Og der arbejdede jeg et års tid, inden jeg fik mulighed for at uddanne mig som journalist og som tekniker. Det var så en uddannelse, der tog 3 år. Under uddannelse og job, altså, møder du nogle udfordringer, eller hvad synes du, altså, hvordan er det at arbejde i Danmark? Fordi jeg ved godt, altså, det kan godt være måske i Bosnien, det er noget helt andet velgår. Ja, altså, jeg møder udfordringer i Danmark hver evig eneste dag. Det kan vi slå fast, ja, det er fordi rigtigt. Jeg netop har det handicap, jeg har. Men når man så tænker over, om jeg tænker over det, det gør jeg ikke. Fordi det er sådan mit liv er. Så jeg har valgt
at leve mit liv på baggrund af det handicap, jeg har. Jeg kan huske, lad mig give dig et eksempel. Vi to skulle lave interview. Lige nu der er vi på TV Bella i studiet. Og jeg kan huske, da du ringede til mig og spurgte mig, om vi skulle lave et interview, så sagde jeg, ja, hvis du kommer og henter mig. Ja, det er rigtigt. Så det er hele tiden en balance i forhold til, jeg vil smadret gerne være med, men der er nogen, der skal hjælpe mig. Det er rigtigt, det er normalt, altså sådan er det, det er rigtigt. Og det er jeg glad for, at du siger, at det er normalt, fordi det er jo ikke en, hvad skal man sige, en hindring. Eller, det må det ikke være, selvom det er det. Hvis jeg kan forstå det, du mener, at vi skal også som mennesker, som samfund, altså forstå de udfordringer, de handicap har, og prøve at bidrage til at få dem integreret i samfund på et eller andet måde. Ja. Og det er primært det hjælp. Og dog, fordi jeg tror, det handler om selverkendelse. Primært, yes. Hvis du selverkender, at du har et handicap, og du har det svært ved noget, og du kan beskrive, hvad det er, så kan folk også hjælpe dig. Hvis du ynker, og du siger, det ved jeg ikke, og det er svært, og hvordan skal jeg gøre det? Det er rigtigt. Så har du på forhånd sagt, nej tak. Altså, man har lavet en masse forændringer på vej. Ja, fordi så lykkes det ikke. Det er rigtigt. Hvis du siger, ja, men sådan og sådan, så har du banet en vej for dig selv i dit liv. Danskerne siger, at hvert ord, hver sætning er der men. For eksempel, hvis du siger, har du det godt? Jeg har det godt, men. Det vil sige, der er hele tiden der er noget. Men, altså, ligesom den udlægger det i første sætning, men. Men, jeg har været godt, syg men. I sidste uge, eller jeg har det ikke så godt lige nu, eller men. Jeg skal nok klare dem. Og det er rigtigt. Så kan du fortælle os lidt, måske, jeg ved ikke, om du har nogen kendskab til os, de udfordringer, handicap har i Bosnien, for eksempel. Vi prøver at lave en sammenligning mellem dansk handicap og bosniensk handicap. Altså systematisk og staten og alt det der, altså hjælp. Og muligheder for at komme på arbejde og komme ind i bussen, for eksempel. Altså, er der... Ja. Tager det hensyn for handicap? Jeg vil sige, hvis du er... min tanke er, at hvis du er åben som besøgnet, så kan alt det så gøre. Altså, der er ikke nogen hindringer i at være... Altså som menneske. Men det der er problemet i Bosnien, det er korruption, politik og mennesker. Fordi i Bosnien, du tænker primært på dig selv. Det er nogle egoister. Ja og nej. Fordi hvis du ikke tænker på dig selv, så der er ikke nogen, der tænker på dig. Ja. Okay. Fordi at samfundet er skruet sådan sammen, hvis du ikke kan hjælpe dig selv, så har du et problem. Okay. Fordi politikken, som vi ikke skal snakke om i aften, nej, det er ikke er efter min mening forkert. Nu vi prøver bare at lave en samling, så man kan sige, hvis du er åben som Bosanas, så skal alt kunne lade sig gøre. Men hvis du ikke tænker på andre, så bliver det meget problematisk. Ikke? Altså det er bare fordi, det er ikke fordi nu jeg skal, ligesom du siger, snakke politik eller det. Men det er fordi her i Danmark, jeg kan se, at de gør alt for at hjælpe handicap, for at være ærlig. Altså, de skaffer
et sted, hvor de kan bo, de kan skaffe ja. Og lave muligheder for at, ja. For eksempel en elevator men, og en bil, en handicapbil, ja. Eller en rullecykler eller men, et men det, der også er problemet, det er i Danmark, det er, at vi forventer det. Vi forventer det. Vi laver den her udsendelse nu. Ja, ja. Der er corona lige nu. Vi laver den her udsendelse ja. Nu. Der er corona. Ja. Vi har fået alt af staten. Vi har fået gratis test. Vi har fået hospitaler, tager sig fint, det er også gratis, respirator, alle mulige ting. Ja, den der under corona, jeg har også et spørgsmål men, her, men, den men, der men, corona. Men det der er i Bosnia, det er, at du forventer ikke noget af staten. Og derfor, så kan du heller ikke få noget af staten, fordi staten tænker ikke på dig. Amir, du siger, du er dansk gift. Ja. Og så det vil sige her, der er to kulturer, der skal sameksisteres. Der skal ja. Finde en fælles nævner, en fælles kompromis. Mm-hmm. Kan du fortælle os lidt om, hvordan det går? Altså, jeg ved, altså, det er ikke for privat her, altså, fortæl ja. Mig. Hvad, hvordan, altså kulturmæssigt, jeg fokuserer altid på kulturmæssigt. Ja. Fordi vores program er kultur uden grænser. Ja. Og en handicapskab er også altså, hvad er det, et kultur. Ja, de har deres egen kultur. Det er det. Dem, der spiller musik, de har deres egen kultur. Mm-hmm. Dem, der spiller idræt, fodbold, motionær og godt, de har en anden kultur. Det er derfor, vi er nu vi er fokuseret på den her. Fordi du er en handicap, men og du har brug for hjælp, og det, men du er gift med en dansk pige, som altså, har også en anden kulturbaggrund. Mm-hmm. Mm-hmm. Prøv at fortælle os lidt om det. Men jeg er utrolig heldig. Det går godt. Altså, jeg er utrolig heldig, fordi at min kone har utrolig mange præmisser, som er mine. Hun vil rigtig gerne min kultur. Hun vil rigtig gerne mig som menneske. Hun ser ikke handicap Amir. Hun ser Amir. Som det menneske, jeg er. Og det, vi har ikke nogen barriere, fordi at vi finder altid en løsning på, hvad vi nu gør. Det er netop det der med at være selverkendelse. Selverkendelse, fra, det er rigtigt. Fra hvem er jeg, og hvem er du? Det er rigtigt. Mennesker i dag bliver skilt rigtig hurtigt, synes jeg. Hvorfor bliver de skilt? Kvinderne og mændene er på mange måder ligestillet i Danmark. De tjener deres egen penge. De bliver ledere. De går op i, hvad skal man sige? Der her. Går op i deres traditioner og går op i deres, hvad hedder sådan noget, når man skal lave noget. Professionalisme? Ja, en slags professionalisme, ikke? Det kan meget nemt skabe nogle glidninger. Nogle konflikter måske, ja, eller nogle fordi den der med, du skal ikke tro, du er noget. Altså, hvis du siger noget til mig, så skal du skal ikke være højere, og du skal ikke være lavere. Vi skal være lige. Og den danske kultur er meget, vi skal være lige. Og hjemme hos mig, der handler det meget om, hvad kan vi to bidrage til hinanden? Bidrage til hinanden. Det lyder godt. Samarbejde. Jeg er ikke højere på alle måder, men jeg er højere på nogle måder. Jeg kan ikke finde ud af at koge et æg. Det kan hun. Hun kan ikke finde ud af at betale en regning. Det kan jeg. Og på den måde, så, så,
supplerer hinanden. Supplerer vi hinanden. Det er godt. Og derfor så bliver det sådan noget, til sidst så bliver det sådan noget lige spil. Og måske så bliver man højere, uden at man lægger mærke til det. Men man skal heller ikke spille på det. Fordi der er mange mænd og kvinder, som spiller på. Okay, jeg arbejder hos Mærsk. Jeg betyder noget. Okay, Mærsk betyder noget for mig. Jeg betyder noget for dem. Du skal ikke tro, du er noget, fordi jeg arbejder hos ham. Jeg har en bedre stilling end dig. End dig. Det handler om meget. Og du mener mellem to, altså i partskab eller dem, der er gift, de skal ikke have den der prestige over hinanden. Nej. De skal tænke, altså ligesom du siger, lige stille og hjælpe hinanden og samarbejde. Ja. Fordi der kommer nogle børn ud i det her, altså hvad det er, de familie. Ja. Og det er det, altså det produkt, der kommer ud fra. Ja. Det er det, vi skal tænke, om bliver det et godt produkt, eller bare altså nogen, vi skal sende i gaden igen. Min svigerfar, min danske svigerfar, han har arbejdet som portør i Danmark. Det er lige meget hvor. Men han har arbejdet som portør i Danmark i 41 år. Som portør. Er han oppe eller nede? For mig, han er god nok. Om du er leder, eller om du er... Det betyder ikke noget. Altså, du har bidraget til samfundet. Det er det. Om du er det ene eller det andet, det er lige meget. Vi er enes. Ja. Så ligesom du siger, vi bor i Danmark, vi betaler skat. Ja. Og vi skal være aktive, deltage aktive i samfundet, i foreningsliv. Han har hjulpet Danmark. Han har hjulpet de danske patienter 41 år, som betyder. Det han har gået klar. Fornuftigt. Det er hans måde at bidrage til Danmark på. Min måde at bidrage til Danmark på, er at være journalist og arbejde for TV Glad. Det er det, jeg kan bidrage med. Det er fint, altså. Amir, jeg synes, altså, jeg siger tusind tak, fordi altså, du har sådan en motivation, og du engagerer dig, selvom altså, den der handicap har ikke været med til at begrænse din vision og din motivation. Altså, det er godt. Jeg håber, at alle kan høre os og lære fra Amir, fordi desværre nogle gange nogle unge mennesker, de er ikke handicap. Men så er det arbejdsløs, eller så kan det ikke gå ud og finde job, eller altså et eller andet sted. Altså, jeg har en kammerat, som jeg er spastiker, og jeg kan gå besværligt, men jeg kan gå. Altså jeg har lidt små problemer, ikke? Jeg har en kammerat, som har nøjagtig samme handicap som mig. Vi er blevet opereret sammen, vi er blevet opvokset sammen, vi har alt sammen. I dag, han sidder i kørestol, han laver ikke noget. Jeg kan gå. Vi har været den samme operation, vi har alt det samme. Problemet med ham er, at han ikke har trænet. Ja. Er han dårlig? Nej, fra min synspunkt, nej. Fordi at han har formået det, som han kunne. Ja. Jo. Jeg sidder og får kuldegysninger, når jeg fortæller dig om det. Fordi jeg synes, det er vigtigt, det er rigtigt, at du skal tænke på, det man kan, det skal man. Det man vil, Lars, der er forskel mellem det man vil, det er det man kan. Ja. Og det, man kan, altså er det ikke, man vil. Altså, man kan ikke altid sige. Men det kan godt være, måske at han har ikke fået nogen, der kan motivere ham lidt og hjælpe ham lidt. Så er vi ude i den... Jo, jeg kan godt forstå, hvad du mener. Men vi er ude i den kontekst, som du snakker om nu. Vi er ude i, måske skulle han gøre det, eller måske skulle han gøre det. Og det er det danske samfund tænker over hele tiden. Og det er det, som mennesker, som bliver skilt, tænker hele tiden. Ikke? Hvis du nu hjælper mig med vasketøjet,
Vi blev også skilt, fordi du hjalp mig aldrig, eller du vasker aldrig min tøj, eller du laver min mad, eller jeg skal stå og lave det hele hver dag. Altså, hvis det er det, du vil, så værsgo. Hvis du ikke vil, så åbn munden og sig det. Det du kan rigtigt. Ikke forvente noget af mig, medmindre du siger det til mig. Du siger noget, det er rigtigt. Det er rigtigt. Har din kone lært at lave bosnisk mad til dig? Hun er perfekt. Kan du fortælle os lidt, hvad for en mad har I, altså speciel mad I har i Bosnien? For eksempel altså, i Morocco, bosniske... vi har couscous, altså vi alle snakker om couscous. Ikke? Den bosniske mad kan ikke, altså det kan ikke beskrives, den skal smages. Den skal smages. Vi har for eksempel... Men har I ikke lavet ret, som er berømt? Hvis jeg tager til Bosnien, så vil jeg spørge om den, for eksempel. Ja, det har vi. Vi har pita, og vi har jalapi. Pita og jalapi. Det er fortælle lidt, som der er... Ikke opskrift, ikke helt opskrift, men bare på den. Pita, det er en dej, hvor du kan putte alt muligt i. Det kan være grøntsager, det kan være kød, det kan være ost, det kan være altså mange forskellige, som hedder, og det kalder man bare for pita. Og hvis man søger på YouTube eller Google pita, så kan man måske... Så kommer den. Hvis du siger pita med kød, eller pita med ost, eller pita med grøntsager, så kommer der zelenica. Zelenica, det smager meget godt. Kan din kunde lave sådan en mad? Hun er ved at lære det. Hun er ved at lære det. Fordi problemet med den er, at min mor og min afdøde mormor laver pita fra bunden. Det er den ægte pita, og det er det, der er kunsten. Fordi hvis du kan lave ægte pita, så er du rigtig bosnisk. Ægte pita. Nej, altså, du er ikke rigtig bosnisk, fordi du kan lave pita. Du er rigtig bosnisk, hvis du følger kulturen. Ja. Altså, der er meget forskellige kulturer. Vi har fået meget ros for i Danmark, for eksempel, har vi fået utrolig meget ros for, at vi er tilpasser os Danmark. Kan du fortælle, altså, det er ikke fordi, altså, jeg er meget nysgerrig. Hvor mange befolkning har I i Bosnien, og er det et stort land? Det er jeg ikke så god til. Altså, det er bare omkring måske... Men Bosnien 5-6 millioner beboere eller mere? Altså. Jeg er ikke så god til det. Jeg tror, det er mere, men jeg kan sagtens google mig frem til sådan noget. Men, det er bare fordi, hvis du kan det, så kan vi tage det i diskussion. Så vil jeg have noget ved til en anden punkt, Amir, og jeg takker dig selvfølgelig, at du har sagt ja til den her interview. Vi ved godt, ligesom du sagde også i starten, at vi lever i en coronatid. Hele verden altså lever efter altså den her pandemi, som er en virus, og det er corona. Ja. Men det kan godt være, måske er lidt nysgerrig og ved, jeg vil gerne vide, om den har måske nogle kæmpe store effekt over for handicap end normal mennesker. Hvad kan du fortælle os, hvordan har I overlevet, for eksempel, altså hvordan du har overlevet den her coronatid? Ja. Og specielt i den der karantænstid. Jeg er lidt udfordrende. Det vil sige, at jeg har nogle helbredsmæssige problemer, som der gør, at hvis jeg får corona, så vil det være svært for mig. Men for mig, så handler det om at kunne leve. Altså, hvis jeg tænker for meget over corona, så bliver man syg. Så bliver man syg af det. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg har prøvet så vidt muligt at være værre og mere i corona. Ja. Det er rigtigt. Ikke? Fordi passe på, selvfølgelig,
Altså, jeg må ikke kramme dig, og jeg vil heller ikke kramme dig. Fordi hvis, du, hvis man er eksisterende og siger, det er lige meget, der er ikke noget, det gør ikke noget. Yeah. Jo, det gør noget. Det er det. Du skal passe på, den smitter, den er, men du skal heller ikke tænke over det. Så du skal bare leve dit liv normalt, og du skal især stole på, det er det med at bo i Danmark, det er derfor, at vi er så heldige også to. Det er vi. Vi har nogle mennesker derude, som passer på os, og gør alt for at passe på os. Og hvis vi gør, hvad de siger, så kan det ikke gå galt. Fuldstændig rigtigt. Fordi det er det, der handler om, det er det, som vi snakker om, profession, ikke? Ja, det er det, det handler om at arbejde. Vi er journalister. Det er jeg i hvert fald. Jeg er uddannet journalist på Gladsaxe Højskole og har været det i 3 år. Jeg har arbejdet med journalist i 15 år faktisk. Men jeg ved ikke alt om journalistik, men jeg ved det meste om journalistik. De mennesker, som ved noget om sygdom, de ved ikke alt om corona, men de ved mere om corona end mig. Men føler du ikke også forvirret, fordi der hver gang, der kommer nogen med nogle nye udtalelser, og at nogle gange nu siger, at det smitter, der... nogle gange siger, at det smitter via luft, og nogen siger måske, hvis du kyser, nogen de siger, nej, hvis det... Altså, der er sket noget, det er fordi, det er nogle nye, det er en ny virus, og en ny pandemi. Ja. Så har du også måske følt dig, at du er lidt forvirret, altså en gang imellem alle de masse forklaringer fra medier for, og alt det for mig, ja. Der handler det om at gøre, hvad der bliver sagt. Det bliver sagt fra statens side, ja. Fra regeringens side. Hvis der siger, okay, vi lukker diskotekerne og barne og alt sådan noget kl. 22. Ja. Der er ikke noget at diskutere, så luk dem. Du må ikke for sikkerheds skyld. Du må ikke tage til piratfester. Nej, lad være. Altså, ja. Og folk siger, nu har jeg corona. Ja, nu har du corona, og så må vi prøve at hjælpe dig så meget, som vi kan. Folk er også utroligt bange, fordi de hører om alt muligt. Så kan det smitte, og så kan det ikke smitte, og så kan det smitte ved, at du... er en meter væk, og så kan det smitte, hvis du råber eller skriger. Eller. Så folk tænker over det hele tiden, i stedet for bare at opføre sig normalt. Altså, Amir, har du ikke lagt mærke til måske, at folk gider ikke hjælpe dig i det her coronatid, fordi altså, det vil ikke komme nærmere til dig på grund af corona? Har du lagt mærke til det? På arbejde, eller ja. Når du er ude eller et eller andet sted? Ude. Og rigtig meget ude. Men det handler også om at respektere det. Ja. Fordi selvfølgelig det er frustrerende. Det er det. At du ikke kan få hjælpen op ad trappen. Eller at du, men det handler også om, okay, her har jeg svært ved det. Hvad kan jeg gøre ved det? Hvordan kan jeg? Det var godt altså. Du hvordan kæmper. Kan jeg løse? Ja. Jamen, og det er det, jeg tror, der er det vigtige. Det er, hvordan kan jeg løse problemet, sådan så, at så det bliver sige, nemmere du kigger, for mig? Du kigger som Amir, nu jeg har forstået det efter det her interview, at du leder altid efter muligheder, ikke begrænsninger. Ja. Der er masser af begrænsninger. Ja. Men vi skal prøve at finde, hvor kan vi finde nogle muligheder. Ja. Det er rigtig godt. Og det er også det, jeg mener med kærligheden, fordi jeg vender tilbage til det der med at være to forskellige kulturer. Fordi vi har to forskellige kulturer. Jeg vil ikke have, at min kone kun er muslim. Jeg er muslim på min måde. Yes. Jeg vil ikke have, at min kone er muslim. Men hun må gerne være det. Hun er fri, altså. Ja, hun må selv om. Jeg kan huske... Fordi jeg har det handicap, jeg har, så kører jeg meget taxa. Altså, den danske stat hjælper mig med at komme frem og tilbage med taxa. Og jeg kan huske mange af de der diskussioner om, fordi
han kommer fra Tyrkiet, eller fordi han kommer fra Marokko, eller fordi at han kommer fra en eller to, så han er muslim på en anden måde, så han begynder på en eller anden måde at fortælle mig om, hvordan jeg skal opføre mig. Ah, ja. Forstår du? Ja, det, altså, det bliver lige pludselig... Det blander sig i privat liv. Det bliver lige pludselig en styring, som jeg ikke selv synes tager, godt om det. Ja. Som jeg ikke selv tager. Altså, der er andre, der tager den for mig. Det, ja. Og så sidder min kone, hun sidder om bag i taxaen, og bliver forvirret over, hvordan hun skal takle det. For eksempel. Så kommer vi hjem, så siger hun, hvorfor han gør sådan, og det er også forkert, og hvorfor jeg skal... Hvad skal jeg så gøre? Skal jeg blive sur og sige, ved du hvad, stop, det gider jeg ikke at finde mig i, eller skal jeg tage det positivt og sige, hvad kan jeg gøre ved det? Nu lyder jeg som en anden guru. Det er slet ikke det, der er meningen. Jeg siger bare, accepter sådan, som du er. Sådan er vi. Vi er bor i et multikulturelt samfund. Jeg kan ikke gøre for... Så det vil sige, vi skal respektere andres mening. Jeg kan ikke gøre for, at der har været krig i Bosnien. Hvis du spørger mig, hvor jeg helst vil bo, jeg vil 100% helst bo i Bosnien. Men jeg kan ikke have mit liv i Bosnien. Fordi Bosnien accepterer ikke, der snakker vi igen, accepterer ikke sådan, som jeg er. Men det gør Danmark. Så det er ligesom, du siger, vi er heldige, vi bor i Danmark. Så derfor, så er jeg er heldig. Fordi er jeg altså. Bor i Danmark. Og fordi at Danmark som stat, ikke som mennesker, Danmark som stat, accepterer den, som jeg er. Amir, afslutningsvis nu, jeg vil gerne spørge dig, hvis du skal give nogle rådgivning til de andre handicap mennesker, der kigger på os nu på TV-billeder. Hvordan kan de opføre sig, hvis de skal, altså i den her, specielt i den her coronatid? Specielt i coronatiden lige frem. Jeg vil gøre, hvad og generelt også, altså, hvad fordi, andre folk siger. Altså, man bliver nødt til at stole på, at de mennesker, som ligesom er omkring dig, har styr på det, som de siger. Du er ikke dummere eller klogere. Du er dig. Og du må jo leve dit liv, som du vil. Men hvis du bare prøver at leve det så godt, som du synes, du kan leve det. Og jeg hører, fordi der er nogen, der har fået angst på grund af i det her corona. Ja, de tør ikke at komme ud, og de tør ikke at komme på arbejde. Og, altså, man skal passe på, ikke? Altså, fordi hvis man bliver så ikke psykisk syg og får angst og deprimeret, så er det værd. Men det kan også være et problem, hvis du bare kommer på arbejde. Ikke? Fordi hvis du er et udsat menneske, og det er farligt for dig at komme ud, så skal man og det er farligt hjem. For dig at bevæge dig, så skal du helt sikkert blive hjemme. Altså, det er det, jeg mener med, gør det med det omtanke, at der er andre, der har ret i det, som de siger. Og jeg forstår godt, hvis du har en sygdom, som gør, at du får angst, og du bliver alene, så det er svært, ikke? Fordi så må vi arbejde med det bagefter. Lige nu, der er det simpelthen forfærdeligt, og prøve på at lave nogle eksperimenter, så derfor så gør, hvad der bliver sagt. Tak. Man skal gøre det, der bliver sagt. Altså, vores program nærmer sig afslutningen, og jeg siger tusind tak til Amir, fordi du har sagt til mig, og det var meget interessant og spændende, og jeg har også lært nogle ting fra bosniansk kultur, og jeg håber at få den der Peter Sarma. Du skal lave den en gang til os, og så kan vi vise det til vores TV-billeder siger. Ja. Tak en gang til TV-billeder siger og lytter.
Og ja, vi ses næste uge til næste gæst. Og I er altid velkommen til at følge med på TV Bella. Tak for i aften.